Hej, mit navn er Olivia Brown. Jeg går på Dalum Landbrugsskole. Jeg er første grundforløber. Og til næste år skal jeg på praktik i et år, så jeg leder efter en praktikplads. Jeg vil gerne arbejde med næsten alle slags dyr, får, køer, grise og firkant. Når jeg er færdig med andet grundforløb, skulle jeg også gerne have et kørekort til traktor. Når jeg har fri fra skole og hjemme, så hjælper jeg derhjemme. Vi har 2 får og 10 høns og en hane, som jeg hjælper med at tage, og så har jeg slagtekaniner. Jeg vil meget gerne arbejde med køer til slagtning og ikke malkning.